Michelle, tillykke med sejren i dag. Tak. I var nervøs inden kampen. Ja, det var vi. Og meget spændt. Yes. Og du havde en 100% chance. Ja. Nu skal I i kredsfinalen. Ja. Der skal I møde Aarup skolen. Og de har en spiller på holdet, som hedder Line Kusk. Ja. Kender du hende? Ja, det gør jeg. Hvor kender du hende fra? Jeg spiller sammen med en på landsholdet. Er hun en dygtig fodboldspiller? Ja, det er hun. Kan I vinde den kamp? Det tror jeg godt. Hvis vi bare tager sammen. Det bliver spændende at møde en holdkammerat fra landsholdet, hva'? Ja. Hun spiller godt, siger du. Ja. Held og lykke, Michelle. Tak. Tak skal du have. Held og lykke. Jeg kommer desværre ikke til at have den.